Det går han. Ja. Altså, jeg har en laptop, men den eneste app, jeg har på den, det er den, der gør, så jeg kan få flere apps. Og nogle andre apps. Ja, selvfølgelig spiller jeg på computer. Det er den eneste ting, jeg har Fortnite. Ja. Hej, hvordan går det? Jeg kan stadig eje. Let's go. Here. I don't know how to play Fortnite. Nu tager han bare lige. Mens jeg mig og Christoffer, de sidder til dig. Husk. Bil. Der er personer marked herovre. Så er der endnu en medalje på. Jeg klarede lige en quest. Jeg har fået den for nu, det videre. Det er fantastisk. Så er der flasheret på... What's up, my nigga? Og så går du bare en helt anden vej. Hvad? Chokoladesauce, okay? We live, we love, we die.